tæt på et stykke offentlig strand i Ålsgårde. Ligger dette hus. Dejligt hus i udlandsstil. Bygget i forskellige niveauer. Vi kan se her småsprossede vinduer. Masser af lysindfald. Her ligger kajakken, surfbrættet, lige til at tage med over til stranden. Nu går vi ind i indgangspartiet. Her har vi skabsplads. Så går vi ind i stuen. Læg mærke til det fantastiske lysindfald, der er her i stuen her om formiddagen. Vi kan stadigvæk ane vandet derude i baggrunden. Her er en dejlig stue med mursten på gulvet. Et rustikt gulv, som tåler hvad som helst. Lyset vælter ind ad vinduerne, og stuen her er lys og dejligt. Vi går ind i den tilstødende køkken, alrum, hvor vi har stor spiseplads her. Stadigvæk med fantastisk lysindfald. Og som man ser her, så er der masser af plads. En rustik køkkenbordsplade i lys cement. Opvaskemaskine, køle og frys. Et kig ud af landevejen her. Porcelænsvask og et snedker fremstillet køkken. Her har vi det store komfur. Og herinde har vi også endnu et indbygget skab, som også er fremstillet af en snedker. Hvis vi går ned i den her afdeling, så vil man se, at vi kan kigge til kulden, mens man står og forbereder sin mad. Lyset er fantastisk. Det vælter ind ad vinduet. Vi går så igen tilbage igennem stuen. Og går nu ind i, nu går vi så ind i badeværelset. Her er det fliser på væggen og spejl. Og naturligvis også poser. Det er franske limstensfliser. Store fliser, og vi har så et italiensk toilet og italiensk håndvask her. Vi går videre ind i gennem korridoren igen og så til den tilbygning, der er lavet for en del år siden. Vi har så her et walk-in closet. Der er plads til tøj. Hvis vi går ind i soveværelset her, kan vi se, det er plankgulve. Og der er masser af plads, flot lysindfald og en udgang til en bagvendt terrasse her, hvor der også er masser af sol, specielt hele eftermiddagen. Der står solen her. Så går vi ind i kontoret, arbejdspladsen man ved. Et dejligt stort rum, og også masser af lys, og også med udsigt til vandet. Her ser vi det store vinduesparti. Og så er der 5 meter til loftet her. Masser af plads til at tænke store tanker. Nu bevæger vi os så ind i den integrerede tilbygning, som
papir står som udstue, der er også klinkegulv her. Det er også en murstensgulv, det er varme i gulvet, men også med brændeovn her. Arbejder familien med forskellige ting, kunstneriske ting. Og der er et lysindfald her fra noget ovenlys, som vi kan se. Og der er nogle glasparti op til det næste niveau. Og manden på et tidspunkt i hvert fald står og maler. Hun laver mange ting. Papir, kjoler blandt andet. Her lægger vi mærke til også et fantastisk dejligt med masser af lys. Masser af mulighed for enten at bruge det som en lille spiserum, værelse, men også her har vi jo en udsigt ud over vandet. Og her kan man så dyrke sine forskellige hobbies. Så prøver vi at gå ned ad trappen igen. Og ud i haven. Og her havde vi jo så døren fra soveværelset og ud til dette lille terrasseafsnit her, som er en fantastisk lille gryde, når solen her midt på dagen kommer herned. Vi har et udhus, bygget til huset her, hvor der også er plads til at have forskellige ting stående. Denne trappe fører op til næste niveau, og jeg har bøg på begge sider. Jeg har en stor bøgebue her, så den bliver grøn, dækker den fuldstændig. Og ligesom ved de her bøgetræer hurtigt vokser op og dække plankeværket. Jeg har en meget smuk trappe, flankeret af glimmerrejer. Op til et lille niveau heroppe, hvor vi også kan sidde og hygge os. Nu er vi nok på det øverste niveau, som vil være et skønt, ugenert sted. Et plateau heroppe, hvor der når først er blade på bøgen, fuldstændig ugenert i forhold til naboerne. Der er så lavet en forhøjet træterrasse her. Smukt. Smukt sol. Og så man kan se her sådan nogle skærme med naboen her i baggrunden er skolen. Det er faglokalerne, som vender herud imod. Faktisk er der en lille udgang til arealet her. Går man lige igennem skolens areal, så er man inde i skoven. Plads til, at mange kan sidde og spise. Nu går vi så ned her. Der er en lille trappe mere her, som fører ned langs huset. Nu kan vi se de forskellige niveauer. Her har vi jo så tilbygning. Det er 2 niveauer. Det er også et lille plateau, hvor man kan sidde og hygge sig, mens man kigger ud over vandet. Og her går vi så ind ad døren, som er i den øverste del af tilbygningen. Og så går vi ud. Stadigvæk tilbygningen med muligheder for kunstneriske aktiviteter. Og det arbejdsværelset med de mange meter til loftet.
Mobilklodser.